Noget af det, jeg får hjælp af min PA til, det kan I lige prøve at se her. Og det er, når jeg mister overblikket, hvilket sker relativt hyppigt. Og det er jo i forhold til, at jeg jo har ADHD, og så impulsiviteten kan godt være lidt en... Så nu kan I lige prøve at se her, hvad vi lige har gjort i forhold til at styre på mine projekter. Vi har simpelthen lavet sådan et whiteboard, hvor der er her, det er min virksomhed i midten. Så har vi herude selvfølgelig noget med markedsføring, regnskab, IT-systemer, AI, Twist, fællesskabet, hvor under der er nogle ting, 12 ugers forløbet, som jo egentlig var et år, onboarding, Maya reboarding, PA koncept, så er der en hel masse andre ting her. Jeg har et lægejob ved siden af, som trækker en del skære, og så kunne jeg godt tænke mig at få et kørende kontor/podcast studie. Det tror jeg lige, vi venter lidt med. Så er der noget med noget, jeg vil udvikle noget bots, og så har vi et show i september. Og så holder jeg jo nogle foredrag for AK og andre A-kasser og sådan nogle ting. Og så er der New Inclusion Nordics, hvor jeg også skal lave nogle videoer til noget materiale. Og så er jeg jo en del af Dansk Standardgruppen, og der er Neurodiversitetens dag i 2026 også. Og sådan lidt forskelligt. Og det her, det er jo bare, kan man sige, topprioriteterne. Men det betyder også, at der er en hel del over til højre, som er noget, som er ligesom det, der skal køre, for at jeg har en indtægt. Og så er der nogle ting, jeg gør frivilligt, eller hvad kan man sige, ulønnet, som er lidt svært nogle gange at rubricere. Det er også det, jeg synes, der gør det sjovt for mig at have en virksomhed, at jeg kan have så meget variation. Så det der med at finde balancen hele tiden, og hvad der er vigtigst, det er en udfordring, men når man har hjælp til det, så går det altså noget bedre. Fordi ellers så bliver det bare et stort rul. Det var bare lige en måde, man kan bruge en PA på. Der er også mange andre ting, man hjælper ham med. Men det er bare ikke så nemt altså, at sætte på formel, fordi det er sådan noget... Det skal vi lige rydde op i min hjerne. Nu gik det galt igen. Godt. Okay, have en god dag.